Forskellen mellem Danmark og Norge er måske ikke så stor, men når man som 18-årig flytter alene til Nordjylland med intet andet end sit håndboldtalent, sætter frygten alligevel ind. Men det er jo altid det der med, at man er lidt bange for, at man ikke skal tage niveauet måske. Og at man er lidt bange for, at man skal få en skade. At man ikke skal trives, at du ikke skal komme godt overens med de beholdet. Men for min case var det at jeg havde så stor tro på mine egne færdigheder. Og vidste at lavet det rigtige valg, og Aalborg var en rigtig klub for mig. Og så når jeg kom hertil, så glædede jeg mig bare først og fremmest mest til alt. Og selvfølgelig så er det frygt der med at man savner kærest, familie og venner og hele. Men det går sig så til. Sander Sargussen havde dog intet at frygte for. Siden ankomsten til det nordjyske i 2014 har talentet foldet sig ud i stor stil for både Aalborg og det norske landshold. Derfor kom det heller ikke som nogen overraskelse, da det blev offentliggjort, at franske Paris Saint-Germain ejer ham fra næste sæson. Nej, det er jo selvfølgelig svært, når du kommer der ud som 18-åring. Og jeg kommer til et sted, der jeg havde lidt kendskab til Håvard Tveten og Ole Ervik. Og så resten så kendte jeg ingen, og heller min ungdom, nej, min krets er væk. Så bliver du ligesom revet bort fra der du var og passeret på et nyt sted. Og det er hårdt som 18-åring, og du har lidt svært med språket der de første to måneder også. Så det var hårdt, men jeg er blevet taget veldig godt imod og blevet veldig gode venner med mange her på holdet. 21-årig Sargussen er en af mange nordiske spillere, der har haft succes hos Aalborg Håndbold over det seneste årti. En af årsagerne skal formentlig findes i en velfungerende integration af udenlandske spillere. På en så kigger vi selvfølgelig på det rent sportslige, se hvad de kan præstere, men vi kigger også på, hvad det er for en type person, vi har med at gøre, om han kan passe ind til de værdier, vi har. Så vi tager altid en mødes personligt med den, får en god snak om løst og fast, for at se efter, om vores kemi hænger sammen. Fordi det sportslige, det er selvfølgelig vigtigt, men du skal også kunne begå sig i en gruppe, og der kan jo være forskel på, hvordan man gør tingene i Norge eller Sverige, eller det er Tyskland, hvor de nu kommer fra. Kulturen var netop en af grundene til, at Sander Sargussen valgte at bruge Aalborg som springbræt i sin lovende håndboldkarriere. Jamen, det er jo meget åbne her. Altså, de vil der alt godt, og der er ingen, som hvis du leverer skidt i nuet, så er ingen, som kapper af beinet for det. Altså, det giver dig tid til at komme ind i det, det hjælper dig, og klubben her kommer, når jeg kom her til som 18-åring. Så endte jeg ikke så meget, og de tog hånd om mig og fik mig ind i det. Og så har du gode holdkammerater, som får dig til at føle dig bra både på ben og utenfor ben. Og for min egen del så havde jeg familien Tveten, som tog mig godt ind, og det er lidt noget med det at komme hjem til nogen og sådan. Så det var rigtig godt. Vi havde ikke sådan de store betænkeligheder ved ham rent sportsligt, for det havde vi undersøgt. Det er selvfølgelig klart, at Sander var kun 18 år, da vi første gang havde mødt med ham op i Oslo. Men fandt hurtigt ud af, at han var en fyr, som var meget moden af hans alder. Fordi det er jo hårdt at flytte en 18-årig fra et andet land og skal ned og lære, hvordan det er i Danmark osv. Men han var så dedikeret, han er også moden af hans alder, at det var jeg faktisk ikke bange for. Og det har også vist sig, at Sander har styr på hans liv og hvad han vil. Og der har ikke været noget som helst problem med at få ham integreret. Da Sander Sargussen kom til Aalborg i 2014, blev han samtidig holdkammerat med sin landsmand Håvard Tveten. Den rutinerede fløj tog Sargussen under sine vinger i den unge spillers første tid i klubben. Det er jo ligesom, man bliver sat pludselig i en bås helt alene. Og det handler lidt der om at føle, at du ikke skal gå der hjem og tænke håndball, og så skal du våkne op og tænke håndball, og så skal du tænke håndball hele tiden. Og så det er af og til at bare komme der bort og snakke om alt og ingenting, og koble helt af, og vite at du er med mennesker, som er glad i dig, og du er glad i de menneskene, og de tager hånd om dig. Det hele har heldigvis vist sig at bære frugt for nordmanden, der har svært ved at se, at andre klubber kunne have været mere gunstige for hans udvikling. Altså, jeg føler, at jeg har fået lagt mange lag på og taget store steg som spiller, og det er det det handler om, og så for min egen del så havde jeg ikke været i nærheden af god nok om jeg havde taget liv fra den norske liga og så liv ud. Altså, da havde jeg blivet kørt over både fysisk og så håndballmæssigt, vil jeg tro. Og nu har jeg fået lagt noget lag på, stille og roligt over de her år, og føler mig virkelig god. Den er virkelig bra nok til at komme ud der nu og tage det næste nivå.